Ja, var det godt. Ja. Den er ude! Den er ude! Hold kæft! Den var ude, mand! Er det medium? Hvem kan se det? Han vandt! Kom, Kalle, ud i hullet! Jeg ved ikke, om jeg... Kom nu! For stort. Og Jakob, du rammer kassen. Så er du en rolle. Sådan. Sådan, Jakob! Lukas, vær klar. Kom langt. Skal den være, der skal den. Han kan huske. Mathias skal ud, han er sidestik. Har du overløjet? Jeg er klar til at samle op, Marco. Sådan! Ja! Så er det stort, mand. Det synes jeg er i orden. De så. Ja. Og førstepladsen går til Flyng Hedehusene. Hold nu kæft, det må være 12 på hånden. Stort tillykke til alle drengene. Tak for kampene.